Velkommen til mit oplæg omkring konflikter i en økonomisk bæredygtig udvikling. Mit navn er Lone Grønbæk Kronbak. Jeg er studieleder, forsker og underviser inden for emner, der relaterer sig til miljø- og naturressourcer og økonomiske problemstillinger. Vi ved det godt alle sammen. Vores miljø og vores natur bliver udnyttet mere end hvad godt er. Men hvorfor gør vi det? Hvorfor tænker vi ikke på vores allesammens ved og vel? Hvorfor tænker vi ikke på vores børn og vores børnebørn og de kommende generationer, når vi bruger af vores naturressourcer? Hvorfor gør politikerne ikke noget? Det er nogle af de spørgsmål, som jeg i mit oplæg gerne vil give et indblik i. Jeg har ikke svarene på alle de her spørgsmål, men jeg vil fortælle jer lidt omkring de konflikter, der er indbygget i de her problemstillinger. Lad mig starte bagfra. med at kigge på et spørgsmål om, hvorfor politikerne ikke gør noget. Jeg vil give et konkret eksempel fra vores virkelige verden, der fortæller lidt om, hvorfor kan det være så svært at gøre noget. I Mexico City, der ønskede administrationen i 1989 at gøre noget ved problemerne omkring trængsel og luftforurening i bymidten. Der var simpelthen for mange biler på vejene. Der skulle laves en simpel regulering, den skulle være simpel at håndhæve, altså simpel at kontrollere, og det, så den var let at overholde. Konklusionen på dette blev et simpelt system, hvor alle biler fik begrænset kørsel i bymidten en dag i ugen. Begrænsningen blev lavet på baggrund af bilens nummerplade. Det fungerede således, at om mandagen måtte biler med nummerpladen, der sluttede på 1 eller 2, ikke køre i bymidten. Om tirsdagen måtte biler hvis nummerpladen sluttede på 3 og 4, ikke køre i bymidten, osv. Videre, videre. Dermed blev der på alle ugens hverdag en dag, hvor bilerne ikke var tilladt kørsel i bymidten i Mexico City. Det var utrolig let at håndhæve. Utrolig let at sikre, at det blev overholdt. Men hvad skete der? Virkede det? Nej, det gjorde det ikke. Før reguleringen var der to millioner biler i bymidten. Efter reguleringen var der omkring 3 millioner biler i Mexico City. Hvorfor? Følgevirkningerne var altså stik modsat det, der var hensigten. Der var øget benzinforbrug. Der var flere biler. Man kan jo spørge sig selv, hvad der egentlig skete. Hvad var ansporingen i den her regulering? Jo, borgerne i Mexico City. De fik pludselig lyst til at køre deres gamle biler igen, eller fik brug for at anskaffe sig yderligere en bil. Deres kørselsbehov blev ikke reduceret, der kom derimod bare flere biler til, som derimod gav et øget kørselsbehov, blandt andet i weekenderne. Eksemplet her, det giver et billede på, hvor svært det egentlig kan være at gøre det rigtige. Det er altså ikke bare at gøre noget, det er også et spørgsmål om at gøre det rigtige. Hvis vi så træder et skridt tilbage igen i min spørgsmålsrække og spørger os selv om, hvorfor vi selv som mennesker eller borgerne i Mexico City ikke selv gjorde mere for at passe på luften, luftkvaliteten i Mexico City. Hvorfor gør vi ikke selv noget som individer, når vi tænker på, om vi skal tage vores bil eller vores cykel for at køre en kort afstand? Det kan den økonomiske teori give os en forklaring på. Lad os tage et eksempel, der tit bliver fremhævet som det klassiske eksempel i økonomisk teori. Eksemplet kunne være en virksomhed, en stålproducerende virksomhed, der ligger ved en sø eller en fjord, hvorved den har let adgang til at pumpe kølevand ind i produktionen. Et eksempel kunne være det danske stålvalseværk, der blev placeret ved Arresø. Det blev netop øh, placeret der, fordi at der var god adgang til kølvand ved Arsø. Men Arsø har også et andet brug. Arsø har også et erhvervsfiskeri. Så det vil sige, at når stålvalseværket bliver placeret ved Arsø for at bruge vandet fra Arsø, så er der altså også andre, der har et behov for vandet fra Arsø. Lad os nu forestille os et lille samfund. Det her lille samfund vil bestå af vores stålvalseværk eller vores stålproducerende virksomhed. Det vil bestå af erhvervsfiskerne, der fisker i Arresø eller et andet fjord. Eller, øhm, og, og det vil bestå af de aftagere, der er fra stålvalseværkets produkter. Det vil være vores samfund. Hvis vi kigger på stålvalseværket eller en stålproducerende virksomhed, så vil den virksomhed bestemme, hvor meget den skal producere på baggrund af efterspørgselen efter deres stålprodukter og udbuddet af deres stålprodukter. Skæringspunktet imellem efterspørgselen og udbudskurven vil være det, der giver os en markedsligevægt. Hvis jeg nu tager et andet sæt af briller på, og i stedet for kun at kigge på den stålproducerende virksomhed, kigger på hele vores samfund, altså også inkluderer erhvervsfiskerne. Så har vi et lille problem, fordi når stålvalseværket pumper kølvand ind, vil det, vil det påvirke vandtemperaturen i Arresø eller i en anden sø. En stigning i vandtemperaturen påvirker antallet af fisk. Den måde, fiskene de reproducerer sig selv i søen. Det har en betydning for erhvervsfiskeren, der fanger fisk i søen. Erhvervsfiskeren vil have ekstra omkostninger for at kunne opretholde den samme mængde fisk, som før, produktionen, før, før stålproduktionen. Så hvis vi ser på det med samfundets briller på, er der lige pludselig nogle ekstra omkostninger til erhvervsfiskerne, som den stålproducerende virksomhed ikke tager højde for. Det kunne jeg godt tænke mig at vise jer på en model, en lille grafisk model. Grafisk kan vi illustrere det ved to figurer. På den ene side har vi markedet. Markedet illustrerer udbuddet, altså det, der kommer fra den stålproducerende virksomhed, og efterspørgselen, altså det, der bliver efterspurgt fra den stålproducerende virksomhed. Udbuds- og efterspørgselskurvens skæringspunkt giver os en markedsligevægt QM. Hvis vi på den anden side set tager de samfundsmæssige briller på igen, så har vi en efterspørgselskurve som beskriver alle de fordele samfundet marginale fordele samfundet får ved den stålproducerende virksomhed. Den opadgående kurve bestemmer marginalomkostningerne i samfundet ved den stålproducerende virksomhed. Marginalomkostningerne i samfundet er beskrevet både ved de omkostninger den stålproducerende virksomhed har ved at lave dens produkter, men også ved de omkostninger, som fiskefartøjet har som følgevirkning af den opvarmede temperatur i søen, der kommer fra stålproduktionen. Spørgsmålet er nu, om de to figurer er sammenfaldende. Kunne stjerne illustrerer altså det, som samfundet ville ønske, der skulle ske, det samfundsmæssige optimale, det bæredygtige, QM illustrerer det, der rent faktisk sker på markedet. Hvis vi lader de to figurer glide ind over hinanden, kan vi se, at der ikke er et sammenfald imellem de to figurer. Der er ikke et sammenfald imellem det, der sker på markedet, og det, som fra samfundets side af vil være det bedste. Denne forskel kalder vi i økonomisk teori for en type af markedsfejl. Vi kalder det for en ekstern omkostning og den eksterne omkostning er illustreret som forskellen imellem de to opadgående grafer. Altså den ekstra omkostning, som fiskefartøjet har som følgevirkning af stålproduktionen. Og det vi tydeligt kan se her, det er, at det der sker på markedet QM er større end det, som vil være det bæredygtige, det som samfundet ville ønske, der skulle ske. Det er en af forklaringerne på, hvorfor vi bruger vores natur mere, end hvad vi egentlig med vores fælles briller på, med samfundets briller på, ville foretrække som det bæredygtige. Jeg kunne godt tænke mig at give jer et par andre eksempler på denne type af markedsfejl, som jeg kalder det. Denne type af problematikker, hvor en træffer nogle beslutninger, som påvirker nogle andre, der er uden for beslutningerne. Et eksempel på det kunne være naboens planeklipper. Din nabo, han påtænker at købe sig en ny planeklipper. Når han skal ud og købe den planeklipper, vil han formentlig kun tænke på, hvorvidt den er god for ham at køre med, hvor god den er til at slå græsset, hvad den koster. Mens han nok i langt mindre grad vil tænke på, at du som nabo faktisk bliver generet af støjen, når du sidder og drikker din eftermiddagskaffe hjemme på terrassen. Hvis naboen kun træffer sine beslutninger på baggrund af, hvad han selv har af fordele og ulemper ved den nye planeklipper, og ikke tager højde for dig som nabo, der også har nogle fordele og ulemper ved hans nye planeklipper, så vil han træffe nogle beslutninger, der påvirker hele samfundet, vores samfundet altså ting tænkt som dig og din nabo. Her er det illustreret ved støjen for planeklipperen. Et andet eksempel kunne være, når du skal træffe et valg om, hvorvidt du skal tage din bil eller din cykel ned for at handle. For dig er det igen en afvejning imellem dine omkostninger ved at tage bilen frem for at tage cyklen, og ikke mindst dine fordele ved at tage bilen frem for cyklen. Hvis du ikke i dit valg også tager højde for, at du rent faktisk forurener, når du tager bilen, så vil der igen her være tale om en markedsfejl. Når du tager bilen, vil du også være årsag til en CO2-forurening, der kan være medførende til vores globale opvarmningsproblem. Og den betragtning vil altså betyde, og det vil altså betyde, at du i dit valg også påvirker andre, der er uden for beslutningen omkring dine valg. Alt det her er bare små eksempler på hverdagens problemstillinger, der er med til at gribe ind i den bæredygtige udvikling. Bæredygtighedsbegrebet kom på dagsordenen i 1987, som følge af Brundtlandkommissionen udkom med rapporten Vores Fælles Fremtid eller Our Common Future. Det handler grundlæggende om en balance mellem mennesker og natur, og at sikre, sikre eksistensvilkår øh, og beskyttelse mod forringelser i fremtiden. Og den opmærksomme seer vil måske være vil måske tænke, men hun har jo ikke talt om fremtiden. Hun har jo ikke talt om vores børn og vores børnebørns konflikter og øh, eksistensvilkår. Nej, det er ganske rigtigt. Når vi tænker på fremtiden, er der yderligere en problemstilling at tage højde for. Når vi bruger af vores naturressourcer, af vores miljø i dag, har det en betydning for, hvad kan der ske i fremtiden? Hvilke muligheder udfordringer vil der være for vores børn og vores børnebørn? Det er yderligere en problemstilling, som kræver endnu et oplæg i Danskernes Akademi. Tak for jeres opmærksomhed.